Og så får vi lige alle med det med på min film, og I må huske at like alle mine film på YouTube, og I får også lidt af Isabella med. Hun er bare inde i sit hus. Og I må huske at like den helt op på 12.000 like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og nu er Annemette på vej derud. Åh, det var hun nok ikke alligevel. På vej ud på badeværelsen. Hun tror nemlig, at der er et toilet derude. Annemette er nemlig vant til, at der står et toilet ude på badeværelsen derhjemme. Det er derfor. Jeg har købt noget mere mælk. Der er kun 1 liter tilbage. Ja, og jeg har slet ikke noget mælk derhjemme. Så jeg skal ud og købe det. Drikker du mine mælk? Nogle gange ja. Men jeg drikker mest økologisk mælk. Hvis du skal have... Du skal have besøg. På fredag skal du ud og handle, hvad jeg kan lide. Ja, det skal jeg. Jeg kan godt lide polchokolade. Ja. Lyst og mørk. Ja. Så du ved, hvad jeg kan lide. Ja. Jeg kan ikke lide ost. Nej. Spiser du? Nej, det gør jeg faktisk heller ikke. Spiser du ikke ost i går? Jo, her gør jeg, men ikke derhjemme hos mig selv. Så får vi Isabella med og Annemette med. Der. Morgenbordet med. Og håndspritten med. Til at spritte hænder med. Sådan der. Så kan vi lige sådan der. Og så får vi Isabella og Annemette med igen. Og jeg kan se, at Annemette, hun er vel lige ved at vaske sig. Og det er Isabella også.
Og vi kan godt se, hvem vi holder med. Vi holder med FCK, København, og det vil jeg simpelthen bare blive ved med at holde med FCK, for de er nemlig meget gode. De er mesterne, FCK, og Brøndby er ikke gode. Og så får vi lige mine to kaniner med igen, Isabella og Anne-Mette. Søndag. Nå, vi får lige Isabella og Mette med igen. Sådan der. Og så får vi vores morgenmadsbord med igen. Vi venter bare lige på, at Christian Andersen Busk, at han skal stå op. Fordi han er nemlig ikke stået op endnu. Og så får I også lige FCK-logoerne, for at I skal kunne se, at vi holder med FCK. Så får Isabella, Annemette og Louis med. Isabella med. Anne-Mette, hun er bagved.